En del kender børnecaféen på Torvegade, og alle kender genbrugsbutikken. Men vidste du, at der bag Kirkens Korshærs facade også skjuler sig et værested? Der er genbrugsbutik den vej, man kommer ind, og så inde ved siden af har vi en børnecafé. Og så her, hvor vi står, er vores spisestue. Og i baggrunden ligger køkkenet, hvor vi hver dag producerer madpakker, sådan cirka 3.000 om året bliver det til, fordelt ud på alle hverdage, som hentes både af mødre og børn. Og så laves der frokost, hvor vi sidder her i disse tider, kun 10-16 personer, men ellers normalt op til en 20-30. Vi laver sådan et madfællesskab og et værested, altså for sårbare mødre og børn, hvor de kan komme ind, jamen, som de er med. Problemerne kan være store, de kan være små, og det man kan også simpelthen bare trænge til noget fællesskab. En god dag herude, altså foregår jo selvfølgelig med, at vi starter med kaffe, og så går vi i køkkenet og begynder at tilberede madpakker, som bliver afhentet, og så laver vi frokost. Og så en stor del af stillingen, selvom man er kok, er også at sidde over maden og have en dialog med dem, der kommer ind og spiser. Altså jeg er uddannet kok og har været det i godt og vel 14 år. Og man kan sige, at min egne familieomstændigheder gjorde, at jeg godt også kunne tænke mig lidt aftener hjemme og være med min familie. Og så synes jeg faktisk, at den der måde at lave mad på til udsatte sårbare, har egentlig sagt mig noget i rigtig, rigtig mange år på frivillig basis. Men så var jeg så heldig, at jeg så kunne komme her og så kunne kombinere den gode madlavning med at lave mad til brugere her. Jeg har også lavet mad steder, hvor jeg egentlig har arbejdet faktisk nede i et meget, meget lækkert kælderkøkken på stor flot slot og alt muligt. Men at stå her og gå ind, hvor du faktisk sidder og har den direkte respons ved bordet, det synes jeg er nummer et. Man får, og især det med at lave mad til børn, når man siger, de er fuldstændig ærlige, så siger, at hvis agurksalaten den er lidt for syrlig, så kan man sige, at nogle af os har måske været lidt for, så om den er udmærket, hvor børn de siger, at det er sgu surt det her. Altså, så på den facon kan man sige, at jeg får det er rot for udsødet tak, og måske meget mere tak, end jeg nogensinde har fået. Julen nærmer sig, og det plejer at betyde, at man arrangerer en velgørenhedsmiddag. Vi plejer at have en velgørenhedsmiddag, hvor vi de sidste par år blandt andet har haft Søren Gericke med, hvor vi har lavet en middag og så dækket op her i spisestuen, og så lavet en middag til omkring 500 kroner med mad og vin og en oplevelse, som har gået ubeskåret til vores indsamling. Og i år har vi så valgt at prøve at tage andre midler i brug grundet covid-19, og har lavet julekurve. Så vi i køkkenet herude går vi i gang med at sylte og bage og lave nogle fantastiske julekurve, også med noget hjemmelavet julepynt i, som vi så både kan levere ud, men også sælger herfra. Den vil indeholde altså noget til gløgg og noget god vin, noget marmelade, noget hjemmebag, og så selvfølgelig også det der fine hjemmelavet julepynt. Den koster 500 kroner, og som går ubeskåret hertil. Rigtig mange af råvarerne, vi bruger, er vi også ude at finde donorer til, så pengene kan gå ubeskåret til tilbuddet. Og det er ikke et ukendt princip fra genbrugsforretningen. Vores børnecafé finansieres jo ved, at folk kommer ind i vores genbrugsbutik, som ligger herude på min venstre hånd. Og det er jo simpelthen, når du går ind og køber et par brugte eller nye eller lettere slidte jeans, jamen så de 35 kroner, du giver for et par gode bukser, går jo faktisk til, at jeg kan smøre madpakker ud i køkkenet, eller vi kan drive en børnecafé med husleje. Og jeg synes selv, jeg er utrolig privilegeret at arbejde i det her hus, hvor jeg har med børnefamilierne at gøre, som helt fra vuggen, og vores ældste frivillige herude er et par 90. Og jeg synes, den der, altså at være i det der limbo af så forskellige aldre, jeg synes simpelthen også, det er et fantastisk hus at må være, altså være frivillige. Nogle af vores frivillige er jo alene, bor alene, og andre er som par. Og det er næsten altid en fast aftale, at de rester, vi er tilbage til frokost, som for at slippe for at lave madspil og smide noget ud, så pakker vi næsten hver aften sådan en lille boks, som vores frivillige får med hjem. Og der er jo lutter roser, men igen, også råt for usødet, om det smager godt. Hvis du er frisk på en julekurv, skal du skynde dig. Den skal bestilles i denne uge. Vi tager imod alle bestillingerne den her uge og får betalingen. Og så bliver tingene simpelthen frisksyltet og friskbagt og kan afhentes den første uge i december.